Mads Pedersen, du tabte lidt tid på anden etap, men nu her får du en etap sejr. Hvordan er det med det? Det er rart. Det er rart at komme hjem med en etap sejr. Og du sagde lige, at du kørte rigtig hurtigt til første mellemtid, og lå faktisk i spids fra start til slut mod en som Martin Toft. Regnede du selv med det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg vidste godt, at jeg kunne køre stærkt, men at slå Toft, det var noget, jeg havde håbet på, men ikke noget, jeg havde regnet med. Og nu er der i morgen tilbage. Skal I noget i morgen, eller skal I køre spurten, hvis det er, eller skal I bare nyde Frederiksberg? Vi skal se, om vi kan køre spurten for Michael Kabel i morgen. Okay, tak skal du have.